landet, nationen. Og så har jeg været vi er tilbage i første Mosebog, kapitel 11 eller 12 mere, hvor Abraham bliver kaldt ud af Ur i Kaldea og bliver sendt ud på rejsen til Kanaans land, eller det land, som han vil vise ham. Og så kommer Abraham til Sikem, lidt langt nord i Israel. Og der siger Gud til Abraham, at det land, du står på nu, det er dit. Så rejser han en lille smule længere sydover til mellem Betel og Ai. Og der gentager Gud løftet til Abraham og siger til Abraham, kig nordover, sydover, øst og vest. Alt det, som du ser, det er dit land. Det tilhører dig. Og så rejser han længere sydpå til Hebron, og der gentager Gud så løftet for tredje gang, at landet her fra Egyptens å til Eufrat, det er dit land. Det tilhører dig. Det er ligesom der, hvor vi har været igennem den kontrakt, den pagt, som Gud laver ensidigt med Abraham. Jeg giver dig landet. Der er ingen betingelser, ingen, du skal lige ordne det her, så kan du få det eller sådan noget. Jeg giver dig det. Det er dit. Fuldstændig betingelsesløst. Og hvad så end er fremme i nutiden, så er det løftet Gud gav til Abraham, det er stadig ved lige så stor magt, som det var dengang. Fordi i Jeremias, der siger Gud til, eller gennem Jeremias siger han, at gå udenfor og se, om der er nogle sol deroppe, og måske en stjerner. Hvis solen er deroppe, så er Israel stadigvæk mit folk, og det er deres land. De har pagten. Men hvis solen er gået ud, ingen stjerner og ingenting, så er pagten overstået. Det vil sige, at når det ikke er nogen sol, så er vi nok heller ikke her mere. Så det er et evigt løfte. Og nu er jeg kommet til den del i kapitel 17, altså løftet bliver gentaget mange gange gennem Gamle Testamentet, og måske også i Nye. Men så jeg siger, at det er en ensidig pagt eller kontrakt. Men i kapitel 17 og vers 9, der kommer der faktisk en forlængelse af pagten, eller kontrakten. Og nu har jeg et problem, fordi jeg kan ikke læse på dansk, men vi er i første Mosebog, kapitel 17 og vers 9. Og jeg tænkte faktisk at læse resten af kapitlen der, fra vers 9. Og det bliver også på færøsk, undskyld. Så gjerne sier Gud ved Abraham, «Tu skal eisne halda sottmåla moin, tu og avkom tutt etter te, mann etter mann.» Det vil sige, jeg kunne læse vers 9. Det vil sige, nu kommer det faktisk, du skal også holde noget, altså overholde en kontrakt der. Det er noget, du skal gøre. Jeg ved ikke, om jeg kan kalde det for appendix til den første pagt, eller hvordan vi skal forstå det, men det er i hvert fald en ny pagt, hvor Abraham selv og hans efterkommere skal overholde noget. Og så læser jeg vers 10. Hetta er sottmåle moin mellom meg og tikkun, og avkom tutt etter te, som tid skulle halda. Alt mannkjent og tikkun skal være omskår. De skulle omskjære iver og tikkar, og det skal være sottmåle tekene mellom meg og tikkun. Vers 12. 8 dager gammel skal først randjabat til tikkun være omskåret, mann etter mann. Begit han og føtter heima, åt han kjøpte for pening fra omkron, fremmede folk, og ikke av avkommet tøynen. Omskjæret skal begit han og føtter i husetøynen, åt han kjøpte for pening tøynen. Således skal sottmålet min være å holde tikkere. Avgjør sottmålet. På færøsk ser vi i vers 11, at det er et pakt-tegn. Så kigger I den danske, der står der bare tegn, og pagt står i verset foran. Det vil sige, at her kommer der et tegn på den omskære
i form af en omskærelse, der skal minde om en pagt. Og de kan endda have det på sit eget legeme. Det går aldrig fra dem. De kan ikke lægge det derover og så glemme det eller sådan. Det er med altid. Det er et... jeg kan måske først læse videre. Han siger igen, det jeg tænker på, at det er en evig pagt. Det er ikke bare en midlertidig eller sådan noget, det er en evig pagt. Så læser jeg fra vers 14 igen. Men ein avomskåren er mannkjene, ein kvars iver og ikke omskåren skal være tunder ur falskeshunnen. Han har brått og satt malamoin. Det vil sige, fra vers 14 lærer vi, at sanktionen i den her nye kontrakt her, det er, at de skal ud af folket. De kan ikke være blandt folket. Om det så bliver henrettet eller hvad, det kan også bare gå et andet sted hen. Men de må ikke være i Israel, hvis de ikke er blevet omskåret, de her mænd. Hvis de ikke ønsker at være med til pagten, så kan de ikke være der. Og det her er det land, som Gud har givet Abraham. Sanktionen er, at de må ud. Sanktionen er ikke, hvis I ikke bliver omskåret, jamen så er kontrakten slut. Det er ikke sådan. Kontrakten er ensidigt, den er fra den ene part, og den anden part er nærmest ikke involveret. At Gud har givet Israel til, eller Abraham og hans efterkommere, landet og folket, du kan sige efterkommere, og så i det tredje del af pagten, det er, at det skal være en velsignelse for hele verden. 3 ting, land, folk og velsignelse til hele verden. Det er ikke sådan, at hvis den ikke overholder omskærelsen, jamen så er kontrakten slut med løftene der. Det står bare, at så skal de tages ud af folket. De må ikke være der, fordi de ønsker ikke at være med i pagten. Samtidig synes jeg også, det er noget, som ikke har lagt så godt mærke til før, at den her kontrakt er nok så åben på den måde, at den er til Abraham og hans efterkommere, men det er også til alle dem, som lægges til. Det er måske træller og forskellige, som de har med i folket Israel. De må gerne komme ind, men de må også ligesom indfinde sig i, at det her er en kontrakt mellem Gud og Abraham, og den må de blive en del af. Så er jeg kommet til vers 14, så kan vi tage vers 15. Framvig sier Gud til Abraham, Sarai, kona til henne, skal ikke langt kalla Sarai, men Sara skal være navn henne. Jeg skal sikne henne, og jeg skal gjøre til sånn ved henne. Ja, jeg skal sikne henne, og hun skal være til folkeslø. Konger i folkeslø skulle komme av henne. Ta fall Abraham og anlitsut og leie, og han sier i hjertasønnen skal 100 år gammel kunne få bød, og skal Sara som 50 år eie. Abraham sier til Gud, hei bært Ishmael liva for årsjentøyne. Men Gud sier nei. Sara, kona til skal eie til sånn, og han skal du kalla Isak, vi han skal gjøre sottmala moin. Ja, vi han sottmala, som skal galda for avkom hansara etter han. Jeg får komme atle der man løt hvis jeg får i tog. Og i vidkjent Ishmael så har vi bønhørst det, og så får jeg leip ned i vers 22, ta no god var liver at tala, så er vers 22. Ta no god var liver at tala vi Abraham, får han opp fra hånden. Samma det tok Abraham Ishmael, son, han som ikke et lyfte noen, og atler her var født i hus i hans herre, det er ikke avkom Abrahams, og atler her var kjepter for pening hans herre, det er ikke avkom Abrahams. Alt man kjenner folken i hus i Abrahams, og omskær iverhut herre, såleis som God har sagt vi han. Abraham var 95 år da iverhut hans herre var omskåren. Ishmael, son hans herre, var 13 år da iverhut hans herre var omskåren.
Henda samme dagen var Abraham og sonen hans Ishmael omskårne, og alle menn i huset hans og Isak en gang fødte den. Jeg husker også med til at jøder krever, jeg tenker også over det her, at jøder, de krever tegn, og grækerne, de søger visdom. Grækerne, de vil høre logik og filosofi, de skal kunne tage det fra hinanden, sætte det sammen igen, og det skal give mening og sådan noget. Mens jøderne, de er mere vant til tegn i form af mirakler. Altså noget, som er imod det naturlige, altså de naturlovene. Det skal gå imod naturlovene. Og dengang Jonas for eksempel, bare for at tage et eksempel, så er Jonas jo, han blev ægt af en hval og blev så smidt op på stranden. Det er ikke normalt. Det er ikke naturligt. Det er overnaturligt. Bare for at tage et enkelt eksempel der. Men når vi kommer til tegnet her på pagten, så er det mere lavpraktisk. Det er ikke noget overnaturligt. Det er ikke noget mirakel på nogen måde. Det er en huskeseddel. I skal huske. I skal huske, hvem I tilhører. Og I har altid den her huskeseddel. Vi kender de gule sedler, som vi kan hænge på køleskabet eller bordet. Men den her huskeseddel, den er altid med os. Vi kan ikke komme udenom den. Jøderne har ellers masser af tegn af overnaturlige slags, men den her, den er bare helt lavpraktisk. Den helt, ikke det helt store mirakel i det, at blive omskåret. Men hver gang så er Abrahams efterkommere, når han ser sit eget tegn, så ved han, jamen jeg tilhører. Jeg tilhører en pagt omkring et land, et folk og en velsignelse, som holder evigt, som ikke har noget slutdato, andet end hvis solen går ud, så er det slut. Det er intimt, og det er personligt. Det er ikke sådan et tegn, som man går og viser til alle andre. Det er helt personligt, det er intimt. Og kan måske lige nævne, hvor godt det er, at vi altid har Gud med os. Der er ikke et øjeblik, hvor han er langt væk fra os. Heller ikke fra jøden. Når jøden gik rundt med det her tegn, så vidste han altid, her er mit ID-kort. Her er min legitimation. Jeg er en af Abrahams efterkommere, og jeg tilhører nogen. Og det overføres så fra slægt til slægt, eller generation til generation, i form af, at forældrene, de omskærer drengen, når han er 8 dage gammel. Når jeg har sagt det og læst det her, så har jeg læst alt, hvad der står i Bibelen, af lære om omskæringen. Den følger ikke meget. Men vi ser godt nok, lad mig lige tage det indmeld. Der er en enkelt ting, at omskæringen bliver nævnt i forhold til Jakobs sønner, de var i gang med at snyde nogen og så videre, de kom i kamp og sådan noget. Men det var ikke læren om omskæringen, det var snyd. Men så er vi ude i 3. Mosebog. Det vil sige, nu er vi måske 400-500 år efter Abraham. Senere. Abraham og Isak og Jakob, de er døde for længe tid siden. Og Moses, han integrerer det her bud, eller tegnet omkring omskæringen i loven. Det står altså i 3. Mosebog, jeg kan lige finde det selv, og 12. kapitel. Og der står i første vers, at Herren talte til Moses og sagde, og så står det i andet vers, hvad det drejer sig om. Det drejer sig faktisk om en renselse i forbindelse
med barsel, altså at føde et barn, og hvordan der var en proces, som kvinderne skulle igennem, der havde født, og det var nogle regler, de havde omkring det. Men der kommer der pludselig i 3. vers, at der står på færøsk, at 8. dagen skal iver bansens være omskåren. Det var det hele. Det er som sådan ikke der, at lovbudet er. Lovbudet er mere omkring renselsen, som skal foregå, men det er inde i derfor måske for sammenhængens skyld. Men der bliver det inkorporeret i loven. Det er det hele, vi faktisk læser om omskæringen, den almindelige, eller det som vi forstår ved den praktiske omskæring. Så synes jeg, det er meget interessant at gå ud i Johannes kapitel 7. Der er vi i vers 19. Johannes kapitel 7, vers 19. Hever ikke Moses givet tikkun lovuna, og ungen av tikkun helder lovuna. Hvor litt til mer et lovuna? Så sier han i 20. verset at ungen ikke til lovuna. Og så vers 21. Jesus svarer til ham, eit versk gjør det. Og da sier bare, det som man siger i vers 21, det refererer nok til den mand, der blev helbredt ved Bethesda, vandet der, poolen der, og det gjorde han en sabbat. Han havde ligget der 38 år, og så var det lige pludselig på en sabbat, at han blev helbredt. Jesus helbredte ham. Vers 21 igen. Jesus svarer til ham, eit verk gjør det, og tid undrast ødel av det. Vers 22. Moses har givet deg omskjæringsene. Ikke så at hun er fra Moses, men fra fedrene. Det er så viktig å lese Gamle testamentet og få sammenheng inn i det som Jesus sier. Fordi han nevner nemlig at det ikke er fra Moses, det er fra fødrene, eller patriarkerne, fra Abraham, som var jo 500 år cirka før loven. Og så siger han, at I omskærer en dreng på sabbaten. Men I må ikke helbrede en mand på sabbaten. Hvis en kvinde var født en fredag, så var den 8. dag, det ville jo blive den anden sabbat. Så det faldt på en sabbat, og det måtte så gøres en sabbat. Men du må ikke helbrede mennesker en sabbat. Hvor er de endt henne? Vers 23 siger han på færøsk, «Være nu med vår omskåren sabbat, for Moselov ikke skal ikke være bråten. Det ta ill innan meg, så jeg gjør det helt menneska frukst sabbat. Døm ikke etter utkjent, men døm rattvist. Døm rattvisandom. Døm en retfærdigdom heller enn det sådan som det måske kan se ud. Jeg kommer tilbage til det der i den næste kapitel, i kapitel 8, men jeg tænkte lige at gå tilbage. Jeg er faktisk færdig at snakke med om omskæringen, men I ved godt, at den fylder langt mere i Bibelen. Men jeg tænkte lige at tage det ene punkt ind der, som bliver nævnt i forbindelse i 1. Mosebog kapitel 17. Jeg nævnte det før, at der bliver sagt, Abraham siger til Gud, at hvis nu bare Ismael havde levet, ja, nu ved jeg ikke, hvordan det lyder på dansk, men vi siger på færøsk, at hvis gad Ismael levede for dit påsyn, og levede foran dig. Og hvad tænker han på? Jo, men det som Abraham tænker på, det er jo, at Gud, du har givet mig løfte i 15. kapitel, og om en søn. Og i 16. kapitel, der var jeg så dygtig, at jeg gik ind til Hagar, trælkvinden,
og vi fik en søn sammen. Ja, Ismael, brug ham. Kan du ikke bare lige, han er her. Det andet der med, at Isak, han eksisterer jo ikke. Kan du ikke bare lige bruge Ismael, fordi han har vi her. Det er håndgribeligt. Og Gud svarer bare nej. Gud havde udvalgt Isak. Og han er ikke udvalgt Ismael. Det sker 2 andre gange i nærheden her, hvor Isak fik jo en søn, som hed Jakob, og en tvillingbror, som hed Esau. Faktisk var Esau den første. Men hvor der så blev åbenbart, at Gud har ikke valgt Esau, han har kun valgt Jakob. Det vil sige, Esau er faktisk vraget, og Jakob er udvalgt. Så har du, før det, Abraham var jo i Ur i Kaldea, og der blev han udvalgt. Han havde en bror, som hed Nakor. Nakor blev ikke udvalgt. Han har også en anden bror, som hed Haran. Men han døde godt nok ung, men han blev heller ikke udvalgt. Og Haran havde en søn, som hed Lot. Det vil sige, Abraham var hans onkel. Lot kom med i rejsen til Israel, til Kanaans land, og vi læser om Lot, at han gik over til Sodoma. Det står, at det var svært for ham, det står i Hebræerbrevet, at det var svært for ham at se, hvad han så i Sodoma. Det pinede hans retfærdige hjerte. Men vi ser så, at Lot bliver reddet ud af Sodoma, og det ender med, at han, efter lidt mærkelige omstændigheder, så kommer han i seng med sine døtre, og de blev til moabitterne, som altså ikke er en del af Israel. Løftet gik heller ikke gennem Lot, som var søn af Haran. Hvordan kan vi så sige, at Gud har udvalgt Abraham, Isak og Jakob i forhold til de 3 andre eller der? Vi læser om Abraham, at han troede Gud i kapitel 15, og det blev regnet til retfærdighed for ham. Når Abraham bliver udvalgt, så er det jo ikke fordi han må godt blive regnet retfærdig, mens alle de andre, de må ikke, Isak og tilsvarende. Det drejer sig slet ikke om en udvælgelse til det, som vi i dag kalder for frelse. En retfærdiggørelse. Det drejer sig om en pagt. Det indeholder et land, et folk og en velsignelse. Det bliver de 3 udvalgt til. Og vi må ikke bruge det i forhold til andre ting. Vi kan spørge spørgsmålet, kunne Nakor, Haran og Lot, kunne de godt have troet Gud og blive regnet retfærdige? Ja. Der er intet i vejen for dem at blive regnet retfærdige. Men i forhold til denne her pagt angående landet, folket og velsignelse, der er det altså udelukket. Det er sådan set ikke en udelukkelse, men mere at du tager Abraham, Isak og Jakob ind og giver dem en særlig plads, et privilegie som ingen anden. Jeg vil måske sammenligne det lidt med, at når jeg nu bor på Færøerne, så bor jeg jo på verdens bedste sted. Her har jeg hørt evangeliet om Jesus fra det jeg var helt lille. Men jeg tænker på nogen, som ikke bor her. De bor måske i, lad os sige, Saudi-Arabien, eller Teheran, eller Pyongyang i Nordkorea. De har slet ikke de privilegier, som jeg har. I det forhold kan du godt sige, at jeg er udvalgt.
Det ændrer ikke min stilling over for Gud på nogen som helst måde. Den eneste måde, jeg kan blive frelst og regnet retfærdig, det er gennem tro. Der findes ikke andet medicin for at blive regnet retfærdig. Der findes kun tro. Og den tro er tilgængelig for alle mennesker. Gud vil, at alle skal blive frelst. Der er ingen undtagelser. Om det så var den aller værste synder på jorden. Paulus siger, han var den største, men vi kan måske regne nogle andre, der er endnu større. Men der er ingen forskel på, hvordan to mennesker skal blive regnet retfærdige. Det er ved tro. Og den tro er alle mennesker udstyret med. Der er ingen, der har fået en særlig gave. Du må gerne tro. Men din sidemand, han må ikke tro. Han er måske bare ikke udvalgt eller et eller andet. Ne? Troen er for hver eneste menneske på jorden. Og der er kun én vej til Gud. Det er gennem troen. Det er ingen anden vej. Det fører mig ligesom over i det andet tilknyttede emne, som jeg tænkte at lige slutte af med. Hvor jeg ender ude i Johannes kapitel 8. Men jeg har mange gange hørt om det her med omskæringen, at det skulle være sammenligneligt med barnedåben. Jeg kan ikke sige, at der er nogen, der lærer det i dag. Det har jeg ikke viden til. Men jeg har hørt det mange gange, folk der siger det. Det er jo ingen sammenligning. Altså, omskæringen er et mindes, en huskeseddel om noget, der gik til lidt før, nogle år tidligere. Sådan er barnedåben jo ikke en huskeseddel om noget. Det er ikke sådan, vi kender det, eller det er ikke sådan, at den bliver praktiseret. Det er lidt forskel på, hvordan folk praktiserer det. Og der går 15 år imellem det tidspunkt, hvor Abraham bliver regnet retfærdig på grund af tro, indtil han får omskæringen. Så det er ikke afhængigt af omskæringen. Sanktioner for ikke at være omskåret, det var, at man skulle ud af folket, fordi man ikke ville være med. Omskæringen er egentlig et lovbrud. Det blev inkorporeret i loven med Moses. Men dåben altid er, det som jeg kender til, er den være praktiseret som frivillig. Men det har ikke altid været så frivilligt alligevel. Når jeg tænker på middelalderen, vi snakker 15, 1600, måske før det, der blev det, specielt i den tid har jeg hørt mange gange, at man sammenligner omskæringen og barnedåben. Det bliver døbt ind i en kirke. Og når vi kender historien om andre baptisterne, dem som ikke ville lade sig døbe som børn, altså ville ikke døbe sine børn, så blev de jo forfærdeligt forfulgt ned i Europa. Og når det så åbnede sig ventilen over til Amerika og kom derover i 1600- og 1700-tallet, så var der jo tusindvis af dem, der rejste over for at undgå, for at slippe væk fra den forfølgelse, der var i Europa, fordi de ikke var døbt, barnedøbt. De ville lade sig døbe frivilligt, når de var kommet til tro. Og det blev en redning for dem at komme over til Amerika, og derfor har vi så mange baptister og frikirker i Amerika også. Men så tænkte jeg slutte i Johannes kapitel 8,
vers 33. Det har vi der. Det er inde i en længere diskussion her. Men der siger jøderne til Jesus, "Vit er at Abrahams." Vit er at Abrahams. Så springer jeg ned til, vi er Abrahams slægt, siger han i vers 33. Så springer jeg ned til vers 37. Her siger han, "Jeg vet at hit er at Abrahams, men til lidt har mer et løv nå. Du taler må en finne ikke rum til deg." Altså han sier, "Vi tar, jeg vet at hit er at Abrahams." Det har jeg akkurat sagt det selv. Ja. Det viktige punkt er her, at Jesus siger til jøderne, "Jeg ved at I er Abrahams børn, eller slægt. Men I ønsker at dræbe mig." Så siger han i vers 38, "Jeg taler til som jeg har sett av færgermunnen, så leis gjør eisende tid til som tid av hårdt fra færger tikkere." Og så svarer de i vers 39, "Vores fader er Abraham." Jesus har lige sagt, "Jeg ved at I er Abrahams slægt." Og de siger igen, "Vi er Abrahams børn." Så siger Jesus til dem i midten af vers 39, at hvis I var Abrahams børn, så ville jeg have gjort det samme som Abraham gjorde. Og vers 40, "Men nu ligger det mer etter løyvene, mannen vi har sagt til hos handlægene, som jeg har hørt fra gode, slukt gjør det Abraham ikke." Vers 41, "Tid gjør av versk færgstikkere." Der skjøtte vi han, "Vi er ikke født i håret, vi har en færger god." Så nå blir et le oveni. Vår fader er Abraham, og nu siger han, at vores fader er god. Det bliver forstærket her. Og så siger Jesus vers 42, "Vær god færger tikkere, elsker dit med. Du er gingen ut fra gode, og er kommet fra hånden." Det er en test. Han siger til dem, at hvis Gud var jeres fader, så ville jeg have elsket mig. Jesus har lige sagt, "Jeg ved godt, I er Abrahams børn, men I påstår, at Gud er jeres fader. Det er gennem Abraham, men det er ikke sådan. Det hænger sammen." Og som diskussionen går lidt videre her, så ender han i vers 44 med at sige, at tidligere var egen færger, djævlen. Og de færger det samme som han. I er en fader, djævelen, selvom de er en del af løftet. Det er en del af folket, altså landet, folk eller nationen, og det at være en velsignelse til hele verden. Tænk, at de her mennesker, som man kan sige om, at de har djævelen til fader, de er alligevel en del af løftet. Intet kan ændre på den pagt, som Gud har gjort med Abrahams efterkommere. Hvor forfærdeligt det ellers opfører sig, så er det intet, der kan ændre på det løfte, som Gud har givet dem. Og så tænkte jeg bare slutte med det her med, at det kan være, at vi er en slægt. At vi hører til et eller andet, en sammenhæng. Men det, som alt kommer an på i sidste ende, det er Gud, vores fader. Det gælder for alle. Det gælder for Abraham, det gælder for Nakor, det gælder for Isak, det gælder for Ismael, det gælder for Jakob, det gælder for Esau, og det gælder for dem, som bor i Israel nu, og dem, som bor på Færøerne nu. Hvem er jeres fader? Og han siger en meget, meget, meget enkel test for at kende sit eget hjerte. Hvis Gud er jeres fader, så elsker I mig. Det er den simple test.
Og vi kan spørge, den kristne verden, elsker den Jesus? Eller er den bare en del af en sammenhæng, en anden sammenhæng? Det kan regne sin slægt, eller sit tilhørsforhold, eller et eller andet gennem. Men er Gud jeres fader, så elsker jeg mig. Måtte vi elske Jesus, dem som har forstået, hvor stor en frelse Jesus har givet os. Kan vi andet end elske ham? Hvis vi vrager ham, så selvfølgelig så får han ikke nogen plads i vores hjerte. Vi elsker ham ikke. Men det er selve testen af, om vi tilhører faderen eller ikke. Om vi elsker Jesus. Og dem, som har modtaget den nåde og den miskundhed, som Jesus giver os. Han kan ikke andet end elske Jesus. Amen.